Hej og velkommen til. Du er tunet ind på del 2 af min lancering af alle Kapsejlads-sangene for året 2024. Som I ved, så har jeg gjort det her før. Og efter del 1, så ser listen sådan her ud på nuværende tidspunkt. På gudestatus, der har vi Humbug, vi har Øf, mega fede sange begge to, fede musikvideoer, høj kvalitet. På banger, der har vi Foot, også mega fed sang. Den kunne lige så godt have trukket sig op, men jeg synes, den var lidt sværere at synge med på, end den tidligere har været, så den ligger dernede på banger. Så lige nu har vi ingenting bedre end Jura, men vi har et helt segment for sig selv hernede. Hvis den her sang bliver spillet til Kapsejlads, så tager I hjem. Der ligger juridisk selskab selv og hygger sig. Og det skal de bare have lov til. Siden sidst, så har Humbug vendt tilbage med fun facts, og de skal da ikke være left out. Humbug, som ligger forrest på tierlisten i år indtil videre med den fedeste sang og musikvideo, har skrevet som præsentation til deres video lidt på bagkant, at de ikke bruger nogen penge på det overhovedet. De bruger ingen penge på sang, musikvideo eller producer eller noget som helst. De får simpelthen hjælp til det. Og de har været heldige at få hjælp fra nogle musikvidenskabere til at hjælpe med sangen, og så har de været heldige at låne udstyr og et studie til at indspille det i. Det er jo bare mega fedt. Så siger de også, at de selv har redigeret lortet. Og at i år vil de gerne tages mere alvorligt, end de plejer. Så det synes jeg også, at man kunne se på videoen. Hvis I ikke har set den, så gå tilbage til det eller se den. Genren er desuden reggaeton, siger de, og ifølge Google, så er mangoer faktisk røde og gule, ligesom Humbug. Det er skuddet til sidste video, hvor jeg sagde, at det synes jeg ikke rigtigt. Jeg synes, de er meget grønne og sådan noget, sådan lidt røde. Og jeg ved ikke, om I er med mig der. Det må vi tage en anden dag. Så siger de desuden her, Humbug Festforeningen for Arts og repræsenterer humanisterne til Kapsejlads. Yes, resten det må I selv læse. Og vi laver lige kort om Humbug for lige at have alle med her. Og i dag skal vi have tre festival mere på listen. Og det er Umbi, det er Medicinernes Festival. Vi har Profus, det er VIA, Campus Aarhus C. Og så har vi HAV. HAV, det er Erhvervsakademi Aarhus. Og de er simpelthen med for første gang. Så velkommen til. More like, how did you make it into Kapsejladsen? Am I right? But vi er klar til at se, hvad I har gang i, og hvad I kan levere af nye seje ting, som ikke er blevet set før. Men lad os bare hoppe ind i det. Vi har simpelthen Umbi først, og Umbi har skrevet til mig en lille præsentation af sang. Umbi har givet de fun facts, at deres musikvideo, som vi skal se her lige om lidt, at scener fra den er optaget det samme sted, hvor Sao Paulo har indspillet, arbejdet på og filmet musikvideo til nogle af deres sange på deres nye album. Og det er mega sejt. Og der er også scener fra filmen Nattevagten 2, der også finder sted det samme sted. Så ved du, lad os bare dykke ind i det. Lad os finde den. Den ligger simpelthen lige her. Hexadoktor Kapsejlads 2024 Umbilicus. Fed thumbnail. Jeg glæder mig mega meget til det her. Også Umbi plejer at have sindssygt fede sange, så jeg har meget høje forventninger. Boom! Vi er i gang. Okay. Starter med at se under en heksedoktor. Jeg er en heksedoktor fra Umbilicus. Alle ved, vi sætter gang i lortet ligesom husk. I sejres danser sammen, når min stemme knækker det. Så hvis du ikke hopper, er du ikke fra medicin. Oh, jeg er lige stået, man. Crazy. I må kunne forstå, at der er forskel på folk. Jeg har aldrig kysset med en psykolog, og det er noget, der gør mig stolt. For vi har et ry, som vi vil bevare. Vi kommer... Hvem har du ellers kysset med? Så jeg ikke kysset med nogen! Det der tager det her far. Og når vi sejrer i spinhop og bajer, så skal det motherfucking fejres det bare. Så hvis du er gæst til en medicinerfest, så er man klar på at prøve lidt af hver. For jeg kan ikke garantere, hvad du hører eller ser, men du ved, vi leverer, og du ved, det bliver svært. Og hvis jeg drikker, til jeg falder om og dør, så går jeg i det mindste ikke herfra som ingeniør. Den er en ingeniør. Ja. Det er jeg sagde, jeg er en heksedoktor fra Umbilli fucking kus. Alle ved, hvordan vi sætter gang i lortet, ligesom husk. Vi sejrer, danser sammen, når min stamme knækker din. Så hvis du ikke hopper, er du ikke fra medicin. Oh,
ikke fra medicin. Ja, hvis du ikke hopper, er du ikke fra medicin. Så er du ikke fra medicin. Ja, hvis du ikke hopper, er du ikke fra medicin. I må da kunne se, hvorfor vi stadigvæk er smæk. Og hvis du kigger gennem futbriller, er det bedre bare at kigge væk. End at klog på en flok af fucking ingeniører, der forsøger at få dig sejlads op og køre. Når spinder af i en gang fra minu, i så langsom i kunne gå på Øst-EU. Og hvis du kæster sin medicin og fest, er det ikke nok bare at være stiv. For natten er så hård på et medicin og flår, at du satser din sjæl og dit liv. Og hvis jeg drikker til jeg falder om og dør, så går jeg i det mindste ikke herfra som ingeniør. Der er nok lidt hårde roast til ingeniører her. De får ikke lov at leve længe, kan jeg høre den her video her. Der bliver, ja, simpelthen. Elektro Dog Run! Jeg hakker CS top og hælder shots op til jeg. Jeg er en heksedoktor. Jeg hakker CS-top og hælder shots. Nok den lige et crowded fællet. Jeg er en heksedoktor. Jeg hakker CS-top og hælder shots op til jeg er fucked for. Jeg er en heksedoktor. Jeg hakker CS-top og hælder shots op. Jeg kan ikke stoppe, for jeg er en heksedoktor. Jeg er en heksedoktor. Ja, jeg er der mere. Jeg synes også, det var lidt hurtigt slut. Umbi, mega fed sang, mega fed beat. Jeg kunne forestille mig, at den kommer til at spille på nogle soundbox i parken, hvis den ikke allerede gør det nu, mens de træner. Der var mega fed energi, fed musikvideo, fed sang, fed disses, fed rim. Der var faktisk ikke noget, den ikke manglede. Tidligere har jeg haft sådan, at den havde haft et lille beat change senere, og det har været super sejt. Men man skal heller ikke gøre det samme hver gang. Mega cool, mega nice, og ja, skud til fedt produceret musikvideo. Og ja, sådan sammenhæng gennem det hele, det synes jeg er cool. I får simpelthen lov til at komme op på det gyldne vægge. Det gør I. Det her, det er jo en liste, der kan ændre sig. Så vi må se, om der er noget, der ligesom får lov at skubbe det rundt, kan man sige. Fordi jeg synes stadigvæk, at Humbugs er mega fed, og den render den lige i røven, så måske Humbugs, den skal opad. Det overvejer. Men nu har vi Profus, som er Campus via University Aarhus C. Profus, de er super sjove, fordi de plejer ikke at gøre det samme som alle de andre. Lasse fra Profus, han har rækket ud og fortæller et fun fact, at han mener, at deres kapsang i år er den eneste, der har vælelyd i sig i mixet. Og det synes jeg også lyder meget unikt. Det glæder jeg mig til at høre. Jeg glæder mig til at høre, om vi kan spotte det her vælelyd. Ja, lad os bare gå ind til det. Bang! Hej, redigerings-Joachim her. Jeg har simpelthen, mens jeg har redigeret, fået svar fra Johanna fra Profus også, om at der er flere informationer om den her sang, end det Lasse han har givet. De står lige her, og Johanna hun siger, at i forhold til musikvideoen, så er den inspireret af Medina anno 2010, og den har fokus på Profus som søgens lækreste hold. Yes, det må vi se. En fun fact er, at de havde planlagt at have foreningstrøjer på, men Jus holdt dem som gissel i Ry, som er det hemmelige sted på deres video. What the hell? Det var det hemmelige sted, som Jus talte om i Ry. Så fordi det var gissel, så kunne de kæmpe dem på. Men også sådan nogle der linket, det er fucking top dollar. Lad os se, hvad de har bydet på. Vi har en lige her Profus Søens lækreste hold 2024. Også mega fed thumbnail. Minder mig lidt om et album, jeg har lyst til at købe. Men lad os gå ind og se. Lad os gå ind og se. Okay! Profus! Søens lækreste hold! Okay. Der er lidt boogie i listen over det her. Okay. Okay. Når du kommer i flok, kan I lige hvad I ser. I vil gerne være med, bliv med passager. Det er Profus, der er hurtigst. De andre sakker bagud, når
roast. Uden forbindelse. Hun er vejret dybt. Jeg troede ikke, at det der var synkroniseret dans. Jeg ser, det var den samme gut. Det er samme person, der er to af. Jeg synes, det var meget synkron. Profus Birke. Profus Birke! Stående applaus for Profus Birke. Ved ikke, hvordan han er, men han lyder sej. Okay, ja. Hvad er det foregår? Spinder i kasker og hakker en tag. En lille tråd smækket snart på min krop. For vi ved, at I gør kold, før klokken der bliver 12, når I har tabt det gyldne bækken til søs. Læk os til hold. Det er noget, som giver fedt der. Jeg kan godt lide mus. Syge mus. Let's go. Profus, via Camp Campus OC. I burde have en nemmere måde at sige det på, men jeg kan selvfølgelig bare sige Profus. Mega fed sang, mega fed musikvideo. Jeg kan godt lide, at I altid, som det er, bare skiller jer ud fra de andre. I laver sådan lidt mere poppet sang. I har stadig blandet diss ind i, men det bliver også meget sådan en optælling af jer selv. Det gør de andre selvfølgelig også. Men det er mega fedt, mega nice. Jeg kan godt lide, at der er dans. Godt lide, at det ser anderledes ud end andre. Som jeg har sagt før, så er der ikke så meget sådan kapsalæs nede ved søen og alt muligt. Men det er også en måde at skille sig ud på. Det har vi også set meget af. Så mega nice, godt arbejde. Og catchy sang, søens lækreste hold. Jeg smider den her. Den kommer foran høf. Og det er fordi, den bare kører. Altså sådan, jeg tænker, at den kommer også til at køre på en soundbox, men det er uden, man behøver sådan at smadre helt igennem. Men det er stadig en lækker sang, som ikke brænder ens ører. Godt lavet, godt produceret, godt arbejde. Nu har vi HAV. Erhvervsakademi Aarhus. Har aldrig været med før. Og har campus i Viby. Hvad er det her for noget? HAV did they make it into kapsalæsen? Nobody knows, man. What? Lad os se, hvad de har at sige. Jeg ved simpelthen ikke så meget om HAV før det her tidspunkt. Fordi Majse, hun har været flink at skrive nogle fun facts. Majse siger, at også i HAV har vi lavet en sang, som driller de andre foreninger lidt, da vi ikke har været med så mange gange før, og ikke har så mange interne jokes endnu. Så derfor har de forsøgt at være sådan lidt lillebror, der driller de store. Så har de ikke brugt nogen penge på videoen,
Så derfor er det meget rustik lavet, siger de, uden noget professionalisme. Det lyder sygt. Så ja, det glæder jeg mig til at se. Og ja, skud ud til formand Ida, som har klippet det hele. Men ja, lad os bare dukke ind. De siger også, at vi har introduceret studiecampus på Viby. Nu peger jeg den vej, for det er den vej for mig. Så lad os se, hvad det kan. Vi har den her. Når søen bliver til hav. Kapsalæs 2024. Let's go! Når søen bliver til hav. Hey! Se mig, tager vi første chance. Skubber jeg helt ud af balance. To SL's plads, det var super nemt. De behøver ikke komme i glimt. Men glem ikke at drikke en tår. I kan jo brygge igen næste år. Stor sav vokser op fuld smadre. Så vi ikke høre alt jeres plader. Vandet er vort, jeres båd den er tør. I skulle være forberedt måneder før. Sejler i øl, den sejler i maj. Hvor skal du hen, skal vi hjem til dig? Det vil jeg ikke. Jeg har ikke brug for din pædagog pik. Især når du fejler, stejler. Hold kæft, burde det ikke være sejler. Hey, how you doing? Jeg kan være gang for hey, en søg. Fik vores bedste alle andre pludselig nervøs. Jeg siger Hey, how you doing? Jeg kan være gang for en mand. Joey! Unipakken, den bliver til sand. 5 kunststuderende, I troede vi var små. Men I så os ikke, for på luren vi lå. Vi er fremme nu, hav går på floor. Lav noget plads, hvor vi trumler i år. I siger, I er ingeniør. Tænk, vi var dumme som en dør. Kan ikke sejle i en båd uden luft. Så tag dig over og få noget fucking fornuft. Fra publikum i en campingstol til et kapsalas idol. Lad os se de hænder op, når vi hakker, se os top. Pumpe går og leger Superman. Men kan I trække et job i land? Kommer ind som en kæmpe bølge. I er en gang del af vores portfølje. Hey, how you doing? Jeg kan være gang på en tøs. Fik vores plads ned ved sø. Alle andre pludselig nervøs. Jeg siger hey, how you doing? Jeg kan være gang på en mand. Alle andre helt fra forstand. Unipakken, den bliver til sand. Det er første år, mand, når vi giver den gæld. Tænk lige over, hvis Unipakken, den bliver til sand. Lad os lige tænke over det lidt. Det vil sætte med at være mærkeligt. UMBI er i cool med en anden plads. Pas på til højre, vi sejler forbi. I forstår ikke, det er den rene magi. Fået lidt hjem, så I tror, at vi kan ændre. Den tanke skal vi nok nå at forændre. Vi giver traumer, I vinder ikke en skid. Tror, I må ringe til psyker for tid. Drikker de tops, har en kæmpe tørst. Vi skal bare lige fange letbanen først. Vi ender kapsen i mega brag. Skud til FU for to på hav. Vi skal for ikke kun et mål her. Ny båd, sandfarvet her. Drømmer om det gyldne bækken. Hvis det ikke ender i sejr, kan I finde os i hængen. Hvad så der? Hvis det ikke ender i sejr, kan I finde os i hængen. Det er en jusmakker. Havbetaler gildet. Guldkortet. Ah, det er jure, der kommer med guldkortet. Selvfølgelig er det. Virker hver gang på en tøs. Fik vores plads ned ved sø. Alle andre pludselig nervøs. Vi siger Hey, how you doing? Virker hver gang på en mand. Alle andre helt fra forstand. Unipakken, den bliver til sand. Hey, how you doing? Virker hver gang på en tøs. Fik vores plads ned ved sø. Alle andre pludselig nervøs. Vi siger Hey, how you doing? Virker hver gang på en mand. Alle andre helt fra forstand. Unipakken, den bliver til sand. Tak til dem alle sammen. Tak til SL for at støtte op af projektet. Tak til SL for den ekstra støtte og hjælp. Nej, fuck SL. Tak til alle jer, der vidste, at I var til godt imod os. Jamen, velkommen til. Tak for FU for at tro på hav, og tak til vores studerende, som er vores solide havbund. Sikke nogle jokes, sikke noget tak. Let's go. De er godt nok taknemmelige. Det ser ikke så produktivt ud, det der. Jeg glæder mig til at se jer sejle efter det der. Hav! Jeg synes, det der det var mega fedt. I forhold til, at jeg aldrig har hørt det før, og derfor ikke havde nogen forventninger til jer. Men mega cool, mega nice. Og skud til mig så for at redigere det der helt selv. Også en første gangs redigering, ingen professionalisme over det. Men alligevel godt klaret. Jeg vil sige, fed sang. Og fed ørehænger med, hey, how you doing? Så det kommer jeg helt sikkert til at synge med på, og det bliver også en, der sådan kommer til at creep op på mig, tror jeg. Altså, det er sådan en, man husker, og sådan en, man lige sådan får lidt en ørehænger i. Så hav, I fortjener simpelthen en banger. Den kommer bag,
fut, men det er simpelthen en mega stor banger. Fucking godt arbejde, og mega fedt, at I er med. Jeg glæder mig til at se jeres præstation i båden, og hvad I ellers finder på derude. Som I kan se, så er der stadig en masse festival tilbage, så vi er slet ikke færdige med det her års arrangering. Men der er ikke flere kapsalæs sange for i dag, så husk at abonnere på kanalen, så I kan være de første til at se, når del 3 kommer ud. Tryk på klokken, så får I en notifikation, når der er nye videoer. Like videoen, og send mig nogle memes på Instagram. Der er ikke nogen, der har gjort det nu, så jeg vil meget gerne have dem. Så vi kan grine sammen. Smid en sjov kommentar, og så ses vi snart. Hej!